Okay. Vi skal lave opgaven et projekt om en slikfabrik Sukkertop i Sjoland. Og vi starter med lige at forklare, at vi skal lave en godtness- og fit-test. Og det er en test, man bruger, når man skal undersøge en observeret fordeling, om den følger en kendt fordeling. Og så opstiller vi en hypotese, som vi kalder nulhypotese, som vi kan teste og enten forkaste eller ej ved hjælp af en QI-test. Og det er så det, vi vil gøre i den her opgave, hvor vi i den forbindelse vil vise, om farvefordelingen af vingummibamser i en Haribo-pose stemmer overens med en pose, vi har købt. Vi har købt en stor pose vingummibamser på 500 gram, og vi skal undersøge, om fordelingen stemmer overens med Haribos fordeling. Her har vi en fordeling fra Haribos hjemmeside, som vi kan taste ind i vores tabel. Og så har vi vores egen pose, hvor vi har optalt vores vingummibamser, og så kan vi indtaste antallet af farvefordelingen i vores anden tabel, som er vores observerede fordeling. Så opsætter vi en nulhypotese, som er den, som vi bruger til at belyse undersøgelsen om farvefordelingen. En nulhypotese er den, vi opstiller ud fra vores beregninger. Den kan vi forkaste eller bekræfte. Vores nulhypotese lyder, om den observerede fordeling af vingummibamser stemmer overens med Haribos forventede farvefordeling. Så starter vi altså med at indsætte de observerede værdier i en liste her og lige definere den. Så skal vi omregne vores forventede procentvis fordeling til antal. Så ved vi altså, at det forventede antal for at få antal røde i en Haribo-pose vil være 70,6. Og da der er det samme antal grønne som de resterende, ved vi altså, at der skal være 35,3 af disse farvede vingummier i hver pose. Disse tal indsætter vi så i endnu en liste og får defineret dem. Og det vi kan bruge disse tal til, det er at finde vores Q-teststørrelse. Og det gør vi ved hjælp af formlen, der hedder observationen minus det forventede antal i anden, divideret i den forventede antal. Det giver os altså en Q-værdi på 6,3. Vi kender nu vores Q-teststørrelse, og vi skal beregne, hvad sandsynligheden er for, at vores Q-teststørrelse er større eller mindre end 5%, som er signifikansniveauet, og dermed om vi skal bekræfte eller forkaste vores nulhypotese. Så for at beregne sandsynligheden skal vi beregne vores p-værdi, og den kan vi beregne med hjælp af Inspire. Vi bruger Inspires værktøjer. Først skal vi lige finde frihedsgraden, og frihedsgraden det er antallet af frie observationer minus 1, det vil sige at vores frihedsgrad er 5 minus 1, altså 4. Herefter kan vi ved hjælp af Inspires værktøj finde vores p-værdi. Så bruger vi vores observerede observationer og vores forventede. Og så indtaster vi en frihedsgrad på 4. Så kan vi nu finde vores p-værdi. Hermed kan vi se, at vi har en p-værdi på 0,17. Vi kan gange vores p-værdi med 100 for at få den i procent. Hermed får vi en procentsats på 17,7, hvilket er vores p-værdi. Den her værdi er større end 5%, og derfor forkaster vi ikke vores nulhypotese. Vi vil nu lave en konklusion, og ud fra det her kan vi konkludere, at 17,7
procent, som er vores p-værdi, er større end 5%, som er signifikansniveauet, og dermed forkaster vi ikke vores hypotese. Vi kan afslutningsvis konkludere, at Haibos forventede farvefordeling altså stemmer overens med den observerede, og de små udsving de skyldes en tilfældig variation. Jeg har fået til opgave at undersøge ved hjælp af spørgeskemaundersøgelsen, om piger er mere glade for chokolade end drenge. Hermed har vi en nulhypotese, der hedder, drenge og piger er lige glade for chokolade. Okay, vores observationer har jeg omgrupperet, så der mindst er 5 observationer i hver kolonne. Det kan ses her i midten. Under det, der kan man se, at jeg har udregnet det samlede antal observationer for drenge, piger og i alt. Disse tal skal bruges, da vi skal beregne de forventede værdier. Værdier udregnes, for at vi kan lave en uafhængighedstest. De forventede værdier beregnes ved at tage antal observationer i en gruppe, dividere det med det samlede antal. Derefter gang en gruppe med det samlede antal personer af det køn. Første kolonne, der har vi 20 drenge, og vi har 33 piger. Det divideres med det samlede antal og ganges med 100. Her får vi så et resultat, som ganges med samlet antal drenge og samlet antal piger. Udregnet de forventede værdier for den første kolonne af både drenge og piger. Det gør vi så med de resterende 8 kolonner, så vi har alle de forventede værdier til vores uafhængighedstest. Nu skal Q-teststørrelsen findes. Formlen for Q-teststørrelsen er Q lig med observation minus forventet i anden, divideret med forventet. Hernede kan det ses, at jeg har lavet denne beregning ved hjælp af mine observationer, som jeg havde fået af undersøgelsen, og de forventede værdier, vi lige har beregnet. Det kan ses, at jeg både har lavet det for drenge og piger. Jeg får et resultat på 3, som betyder, at Q-størrelsen hermed er lig 3. Da Q-teststørrelsen nu er udregnet, mangler vi bare at udregne p-værdien. Før man kan udregne p-værdien, skal frihedsgraden kendes. Formlen for frihedsgraden er parentes start, m-1, parentes slut, gange parentes start, n-1, parentes slut, som betyder antal rækker minus 1 gange med antal søjler minus 1. Vi har i vores tilfælde 9 rækker og 2 søjler. Hermed det giver et resultat på 8, som betyder, at vi her har en frihedsgrad på 8. Nu vil jeg bruge en spire til at udregne vores p-værdi. Jeg indtester her Q-størrelsen og frihedsgraden. Jeg får et resultat på 0,935, som er vores p-værdi. P-værdien svarer også til 93,5%. Vi er nu kommet frem til en Q-værdi på 3, en p-værdi på 0,935, og det betyder, at der er 93,5% chance for, at Q-værdien er på over 3. Det vil også sige, at da p-værdien er større end signifikansniveauet, som sættes til 5%, så passer hypotesen. Og dermed har drenge og piger altså samme forhold til chokolade. Kan vi ved hjælp af en spire tjekke, om vores resultater er korrekte. Her ses det, at en Q-værdi på 3, som vi også har fået det, og en p-værdi på 0,935, som vi også har fået. Det vil altså sige, at vores resultater er bekræftet.